Det er Claus fra cgfysioterapi.dk. I den her video vil jeg give nogle korte eksempler, 3-4 korte eksempler på ting, der er rigtig gode at gøre, hvis du ømmer irriteret omkring dine skuldre. Det er rigtig mange oplever, når de ømmer irriteret omkring deres skuldre, det er, at de spænder op, de tager skulderen frem, og de tager den ind. Og det gør, at man bliver rigtig spændt heroppe i den her muskulatur, og det gør, at det er rigtig svært at finde ro på. Så mit første råd til folk, der har ømt dine skuldre, og husk på, det er ikke nødvendigvis det enkelte råd passer til dig. Prøv de forskellige ting, og hvis du oplever, at det virker ikke for mig, så er det også okay, så kommer man videre til de andre. Og så vær opmærksom på, at det er noget, du skal gøre tit i løbet af en 3-4-5 dage, for der går noget tid med noget muskulatur, der er spændt og irriteret, før det slapper af, og du får ro. Mit første rigtig gode råd, det er, at du, når du sidder ned i sofaen eller ved et skrivebord eller andet, få understøttet din albue, så du ikke hænger, fordi det træk, der kommer fra en skulder her, bliver stille og roligt mere og mere irriteret. Så ofte som muligt, lige få lidt vægt ned gennem albuen, så er der mange, der er oppe med skulderen. Prøv at se, om du kan slappe af i skulderen. Du ved, træk vejret dybt lige. Bare det, du sidder der, skulle du gerne stille og roligt opleve, som minutterne skrider frem, at det føles behageligt. Nogle oplever, at de skal trykke meget, nogle oplever, at de skal trykke lidt. Hvis man så i tilgift kan lave noget bevægelse, hvor du stille og roligt bevæger, hvor du stadigvæk er afslappet i skulderen, du må ikke løfte op, ned i tempo, træk vejret dybt. Nogle oplever også, at de godt kan lave noget rotation omkring albuen, eller stille og roligt køre lidt ind og køre lidt ud. Men det skal være nede i tempo. Ingen for hurtige bevægelser. Et andet rigtig godt råd, hvis du har ondt i dine skuldre, og du skal ud og gå, det er det med, i stedet for at have trækket ned gennem en skulder, der er øm og irriteret, det her med lige at stikke fingeren i lommen er et godt eksempel. Nogle oplever, at hvis jeg lægger den ind her lige i bukselændingen, eller ind og tager fat her, så kan jeg gå. Du skal ikke gøre det for evigt altid, men som sådan en aflastning, hvor jeg skal lige have et par minutters ro, og så går jeg måske videre. Det er et andet rigtig godt råd, man kan overveje at gøre. Man kan også understøtte armen, men det er bare ubehageligt, og det skal man ikke gøre så lang tid, fordi det er svært at gå sådan. Men det er også en måde lige at få den understøttelse, jeg snakkede om før. Når du sover, så er der rigtig mange, der oplever, at deres skuldre er rigtig generet, som timerne skrider frem. Så det at komme ned og ligge, lige få klodset albuen lidt op med en pude, og armen ind her. De fleste ligger sig her, og det giver det der ubehagelige træk her. Så i det, at man lige får løftet armen op, og selvfølgelig sørge for, at man ligger fornuftigt. Og nogle oplever, det er en fordel at være der, og nogle vil ligge forskellige steder. Prøv at søge, om du kan få noget lindring i den her situation. Og jeg ved godt, det holder ikke hele natten, men ud fra den tanke kan man få en halv time, inden man falder i søvn, så det er en halv time mere ro omkring skulderen, man ikke havde fra start af. Ud fra tanken, hvor jo flere små pauser i løbet af dagen eller natten, man kan få, hvor det spænder af, det vil stille og roligt give en effekt, der giver mindre ubehag omkring skulderen. Det sidste forslag, jeg har lige i den her video, det er, at man skal ned og ligge med den skulder, man gerne vil aflaste. Og husk på, det gælder kun, hvis du synes, du får noget rart og behageligt ud af det. Ellers så skal du lade være med at gøre det. Men det her med at få armen ud over, finde ud af, hvordan ligger jeg behageligt, ligge en pude. Og jeg ved godt, det ikke er alle, der har en briks, men der er måske nogen, der har et stort spisebord, der kan holde til det, eller et sofabord eller andet. Noget, hvor man kan ligge sådan. Og det man så gør, det er, at man lægger sig behageligt. Det kan også være, at man reelt skal have den her understøttende, hvis det er et hårdt underlag, man ligger på. Og så gælder det om lige at trække vejret dybt et par gange. Lige slippe spændingen i skulderen, blive tung. Og så ellers bare stille og roligt lade den dingle. Det kan være, at man kører lidt op, frem og tilbage med armen, som jeg gør nu. Det kan også være lidt fra side til side. Og det kan også være, at cirkler den ene vej og cirkler den anden vej. De fleste oplever, hvis man kan finde ro i det her, så vil det give stille og roligt noget afspænding af skulderen. Der er nogen, der oplever, at de ikke skal gøre det så lang tid. Og der er også nogen, der oplever, det er dejligt, jeg kan ligge lang tid. Og så er der dem, der oplever, nej, det er ikke for mig, den øvelse her. Så går det bare videre til en af de andre, og det er også okay. Det var de 4 gode råd, jeg havde i forhold til det at have en øm og irriteret skulder. Du må smadre gerne, hvis du har fundet ud af den video her, like den og eventuelt dele den. Og gerne abonnere, der kommer flere videoer med forskellige udgangspunkter i fremtiden.
Du kan også kontakte mig på cgfysioterapi.dk, hvis du er interesseret i en behandling eller en træning, eller på 42 44 95 58. Jeg håber, du har fået noget ud af det. Tak for i dag.